du så typen, eller nogle af de andre på kontoret, Wulf eller Morgenthaler, der spiller høj musik? Wulf gør. Det gør han. Er det irriterende for arbejde? Altså, ja, arbejdsmiljømæssigt? Er det? Ja, jamen, han hører alt muligt mærkeligt. Så skal du være glad for, at du ikke er på et træningskursus hos Joe and the Juice. Jeg ved godt, det er nemt at hate på de søde mennesker, der arbejder Joe and the Juice. Ja, på alle mulige måder er du sikkert glad for det. Men jeg vil sige, man skal nok ikke rent arbejdsmiljømæssigt søge job hos Joe and the Juice. Eller bare tage på deres egentlige oplæringskursus. Prøv at se her. Er I klar? Er I klar? Værsgo! Kom nu! Vi bliver ved til sidste juice! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Ja! Kom nu! Vi bliver ved til sidste juice. Ej, det var jo en total galning. Jeg tror, det er en sketch fra Danish Dynamite eller et eller andet. Det er det ikke. Det er virkelig optagelser. Jamen, man tror, det er en scene fra Full Metal Jacket. Altså, kan du huske det, at de bliver trænet til Vietnamkrig? Det var sådan noget der. Nogen tager armbøjning, og andre skærer fingrene af. Vi giver ikke op, bare den sidste juice. Telefonmiljøet, hvordan